Jeg vil gerne bevise, at a er differentiabel i x0. Og det gør vi ved, at vi kigger på den her, og her ser vi, at vi har en arealfunktion. Til den her arealfunktion, der har vi en arealfunktion tilvækst. Og den her tilvækst, h, den vil vi gerne finde ud af, hvad er. Og det gør vi ved at bruge den her. Delta a er lige med a af x0 plus h minus a af x0. Så finder vi ud af, hvad delta a er, altså funktionstilvæksten. Så når vi har gjort det, så kan vi så se, at vi kan indsætte 2 rektangler her. En i minimum inde i vores interval, og en i maksimum i vores interval her. Og så får vi altså 2 rektangler, der har bredden h, hvor vi har h, det er bredden, og så har vi en funktionsværdi for s, som så er f af s, og den er så større eller lige med delta a. Og det samme har vi for t, hvor vi så har en funktionsværdi af t, h gange t, f af t. Og så har vi altså, at vi har udtrykt her, at delta a ligger mellem de her 2 rektangler. Har en værdi mellem de 2 rektangler. Så kan vi simpelthen gøre det, at vi tager h og dividerer væk her. Og så får vi altså, at f af s er det samme igen her. Divideret med h i stedet for. Og f af t. Så får vi det her. Og i det, at h går mod 0, så får vi altså også, at s og t, de her 2 rektangler, de får mindre plads at udfolde sig på. Og det vil altså sige, at bredden her, den går mod x0. Og det er ligesom det samme som at sige, at deres funktionsværdi f af s og f af t, de går så også mod f af x0. Og samtidig herovre, der kan vi så også sige, at den her, den går mod f af x0. Da den gør det, så får vi så også, at f af x0, det kan vi så sige er lige med, teoretisk set. Og så får vi altså, at a er differentiabel i x0.